How many kinds of sweet flowers grow in an English country garden? I'll tell you now of some that I know and those I miss. Nu står vi over for et blomsterbed, som du siger. Det her, det er din yndling. Ja, det er det. Det er peoner. Og det er sådan set en afstamning af det, man kaldte bunderoser i gamle dage. Og de er så krydset og gjort ved og sådan. Og de er noget så flot. Og i år er de særlig flot. Der er en derovre, den gule derovre. Den her Pink Hawaii. Ja, det kan man ikke rigtig se nu. Men den har sådan røde nister indeni. Den får sådan nogle... Det er en, jeg ved ikke, hvad den her, men den får sådan nogle røde nister inden midt i den her. Åh, nu er det så flot. Når landmanden han kalker hans væg og sådan noget, så det kalk det jo over, det smager han ud til bunderoser. Så peoner, de kan godt lide kalk, for ellers gøder man dem aldrig. Man giver dem måske lidt kalk, men ellers bliver de aldrig gødet. Det er en ny årsprung. Når de bliver ældre, så bliver de mere lysige, men jeg kan meget godt lide den farve her. Selvom det er tørke i år, så er det altså nogle roser, de har aldrig været så blomsterrige som i år. For eksempel den der, den har aldrig haft så mange blomster. Og prøv at se den ved siden af, hvor mange knopper der er der. Så de har altså ikke taget skade af tørken. Og herover har vi et georginstykke, og det skal vi jo have hver år. Det skal vandes i øjeblikket med den tørke, vi har. Og det er for 22 år siden, eller 23 år siden, der begyndte Christian Pandbo at bruge georginer til at pynte, når han har i høstkoncert nede i Sønderjyllandshallen. Og derfor skal de gerne blive store, til han kan få dem igen. Og det der, det er en papirbark rund. Den er lidt speciel. Her har vi så lavet sådan en lille rosenbed og købt nogle sådan særpræget roser. Men da jeg kom herude her i morges, så kunne jeg se spor, at rådyrene har altså opfundet dem. Så det er, alle knopperne er sådan set væk. Man kan se, alle knopperne der, de er væk. Og der var to der med hvide roser. Du kan se, de er alle sammen væk. Ja, de er lige nappet. Den eneste, der er tilbage, det er den røde der. Ellers er de alle sammen spist af. De kan jo godt lide rosenknopper. Ja. Og jeg ved ikke, hvor meget de har spist rundt omkring i den tørk her. Jo. Nå, det kan godt være, at der er for lidt. Ja. Ja. Så må I levere roser til dem. Ja. Det. Hvordan har tørken ramt jeres have i øvrigt, sådan Werner? Jamen, vi vander køkkenhaven, og så vander vi det stykke der. Alt andet, det vander vi ikke. Overhovedet ikke? Overhovedet ikke. Inger har måske nogle små planter, hun lige vander med en kande. Men her jeg vander en time hver anden dag om aftenen. How many kinds of sweet flowers grow in an English country garden? I'll tell you now of some that I know, and those I miss you'll surely pardon. Daffodil, heartsease and phlox, meadowsweet and lady smocks, gentian, lupin and tall hollyhocks, roses, foxgloves, snowdrops, forget-me-nots, in an English country garden. In an English country garden.
How many insects come here and go through our English country garden? I'll tell you more. About en top up. Nå, er det? Ja. Men jeg vil ikke, og det er 14 dage siden, eller godt og vel, og jeg vil ikke grave op i dag. I skal se, hvordan de ser ud. Og så når du graver den op, så sætter alle kartoflerne i sådan en klump. Det er ikke sådan, de går ud. No. No. Ja. Og derfor har jeg kun lavet en rill i jorden, og så hyppet dem. Så de er helt oppe i toppen. Ja. Mm. Værsgo. Men jeg ved jo ikke, hvor mange der er på, jo. Ja, nej. Det er også det, der er så spændende. Ja. Nå. Det er sjovt. Se, der er mange små ved ja, stadigvæk. Ja. Ja. Men de hænger alle sammen i en klump. Ja. Men det er mærkeligt, at de sidder alle sammen i en klump.